Hej Mik, tusind tak for din lille hilsen på video, og også mange, mange tak for tilbud om billetter til min mor til dit show. Det var rigtig fint af dig, synes jeg. Og jeg ville også rigtig gerne sende min mor afsted, men jeg er sådan lidt over hende med hendes helbred. Hun er lidt porøs indeni, så jeg er ikke sikker på, at hun kan klare sådan voldsomme latterkramper. Ja, ved du hvad, det kan sgu nok godt gå så. Så hun kan sgu sagtens komme. Ja, nu kommer jeg til at tænke, hun lider jo også lidt af klaustrofobi, så måske de der små rum, du spiller i, det ved jeg sgu ikke rigtigt, om er godt for hende. Hvis du nogensinde rammer en eller anden sal, der er, hvad ved jeg, på størrelse med sådan Mansjusgården eller derover, så tror jeg rigtig gerne, hun vil komme. Så kan hun jo bare, for der er også lidt med øjnene, men så kan hun måske bare have et par solbriller på, hvis der skulle sådan komme voldsomme refleksioner fra tænderne. Så det siger vi rigtig mange tak for. Jeg vil selvfølgelig gerne bytte tjenesten og give billetter til din familie, men de har jo købt allerede, så vi ses derude.